er pære stolt over at kunne præsentere to af de helt store stjerner. Det er utroligt overvældende. Det føles lidt som at komme hjem igen. That's theirs. Du kommer ikke til at danse mere. Jamen, du kender mig ikke, og du ved ikke, hvor stedet jeg er. Så potter jeg inden du er ude. Ja, det er fint. I will know yourself. Show must go on. Jeg bliver aldrig lige så god som dig. Du er ikke mig. Du skal ikke være mig. Jeg ved, hvordan du har det.